40-50 demonstranter blev i dag slæbt og båret væk af talstærkt politi ved Dybvad i Nordjylland, hvor de protesterede mod det franske olieselskab Totals prøveboring efter skifergas. Demonstranterne havde på forhånd sagt, at de ville forhindre 5 fransk indregistrerede lastbiler i at levere materialer til boreriggen, indtil de blev båret væk. Dagens demonstration var en videreførelse af en månedlang kamp for at blokere boretårnet mod det franske oliefirmas prøveboringer efter skifergas i den nordjyske undergrund. Gruppen har haft en protestlejr i området, siden byrådet i Frederikshavn Kommune sidste år vedtog, at der gerne må prøvebores efter gassen i kommunen. Nu kan jeg sige god aften og velkommen til dig, Ida Lykke Fabricius. Du er professor ved Danmarks Tekniske Universitet, du er geolog, og du har forsket i nogle af de her ting. Du har blandt andet en doktordisputats om bjergarten kridt fra Danmarks undergrund. Først, vi ved jo faktisk slet ikke, om der overhovedet er skifergas i den nordjyske undergrund. Nu gør vi det? Nej, og vi ved faktisk ikke engang, om der ligger skifer. Man har faktisk i den del af Vendsyssel, når man kun borer måske 2 kilometer ned. Om skiferen kender man fra boringer i Kattegat og fra på Sjælland, men man mener ud fra seismiske målinger at kunne tolke, at skiferen ligger måske nede på 2,5 til 4 kilometers dybde. Og det er derned, man så skal komme nu med de her prøveboringer, for at se, om der overhovedet er gas dernede, og om det overhovedet er muligt at udvinde det. Hvad er det konkret, man leder efter, altså ud over, at der selvfølgelig skal være en eller anden form for gas dernede? Altså man leder simpelthen efter, først og fremmest skal man se, om skiferen er der. Og dernæst, om skiferen indeholder gas. Mm. Og det ved vi ikke. Vi kan håbe på det. Det vil jo være et væsentligt bidrag til vores økonomi. Og hvis der så både er skifer og der er gas dernede, så er det vel også lidt afhængigt af, kan man sige, hvordan om det overhovedet er muligt at udvinde på en rentabel vis, ikke? Jo. Så vidt jeg har forstået, så skal der i forbindelse med den første boring, hvis man støder på skifer, så skal der tages prøver ud. Og så skal man undersøge de skiferprøver, for hvordan skiferen skal behandles, for at gassen kan komme ud af skiferen, hvis der altså er gas. Ja. Og det man så gør, hvis der altså er gas, og hvis det hele går op i en højere enhed, og man finder ud af, her er der rent faktisk noget at udvinde, så presser man så nogle kemikalier ned i skiferen, som så er med til at udløse gassen. Er det ikke rigtigt? Altså, det man prøver på, det er en ganske gængs teknik, man også bruger i Nordsøen, for at få gassen til at løbe ud af de gasfelter, der ligger i vores sand og vores kalk derude. Og det er det, man kalder for fracking, ikke? Ja, det er at lave det der. At man afgrænser et dybdeinterval i boringen, så man lukker det godt til, og så pumper man væsketrykket op, sådan at der dannes en sprække. Og de sprækker, hvis man er meget, meget heldig, så kan hvis man kan få en sprække på 100 meter, så er det meget, meget imponerende. Ja. Og det vil sige, at der vil være mindst 2 kilometer op til grundvandet. Det synes jeg er vigtigt at gøre opmærksom på. Ja, fordi det er jo netop diskussion omkring det her, og det som jo helt åbenbart gør mange mennesker utrygge, det er jo, hvorvidt det kan komme i grundvandet, de her kemikalier og det, man sprøjter ned. Ja, og det er jo naturligt at være bange. Det er ligesom med havet. Det er naturligt at vise frygt, men man skal snarere vise respekt. Det vil sige, at hvis man overholder miljølovgivningen, så burde der ikke være noget problem. Og når du siger, at der burde ikke være noget problem, altså med grundvandet i forbindelse med sådan en udvinding af skifergas. Man har jo hørt ganske mange historier fra USA, hvor den her metode jo har været udnyttet voldsomt de senere år. Der er kommet et skifergas-eventyr. Og der har man i hvert fald hørt om, at der har været uheld, der har været problemer. Ja, og det er jo så et spørgsmål om at have den nødvendige tilsyn. Og det er et spørgsmål om, at vores miljømyndigheder skal stille de rigtige krav og lave den rigtige kontrol. Hvis man gør det, så er det jo en velkendt teknologi, og så bør der ikke være problemer. Og når du siger, at det er en velkendt teknologi, så er det fordi, at det er sådan noget, som vi har gjort i Nordsøen igennem mange år, altså fracking, hvor man har pumpet ned. Men man kan jo godt sige, altså en ting er at gøre sådan noget i Nordsøen, og andet er at gøre det her i Nordjylland, nær Dybvad og Frederikshavn, nær beboede områder. Det er rigtigt, og det er rigtigt. Altså selve borepladsen, der vil der være en membran. Så hvis man spilder kemikalier der, så bør det kunne samles op. Jeg snakkede med
en af dem, der arbejder med boringer. De siger, at det største problem med kemikalier, det er, hvis der skal en af bilerne, der kommer kørende med kemikalierne, kommer noget til. Og det gælder jo en hvilken som helst kemikalietransport. Man kan ikke lave noget anlægsarbejde uden en risiko. Det gælder om at lave en risikoanalyse, inden man går i gang, og det gælder om at overholde lovgivningen. Så der er ikke noget specielt ved skifergas. Nej, men man kan sige, at der er jo en række organisationer, Danmarks Naturfredningsforening, Greenpeace, WWF og andre, som har sagt, at det her det vil vi simpelthen ikke have i Danmark, hvor vi går foran på miljøet på en række områder. Furesø Kommune, for der er jo også snak om, at det kan være, at det eksisterer det her i Nordsjælland. Furesø Kommune har her for 10 dage siden et enigt byråd sendt en appel til miljøministeren, vi vil ikke have det her. Så der er vel rimelig nok at sige, at der er en grund til at være lidt nervøse ved det her. Nej, det mener jeg ikke. Og jeg mener til gengæld, at der hviler et ansvar på os tekniske geologer for at have gjort for lidt ud af at kommunikere, hvad det her er for noget. Frygt skyldes jo som regel uvidenhed. Så vi burde nok have skrevet nogle flere kronikker. Og jeg er glad for at få lejlighed til at hvis man simpelthen følger reglerne, så går det godt. Så det er et spørgsmål, om vores myndigheder de holder øje med folk, og det tror jeg, de gør. Tak fordi du kom og gjorde os klogere på området. Ja.